her video. I dag der vil jeg vise jer, hvor det er, vi bor her i Ho Chi Minh City i Vietnam. I får lov at se lejligheden og lidt af de omgivelser, som vi også har til rådighed. Området vi bor i, det hedder Distrikt 2, og bydelen hedder Tao Dien, og det er sådan et lidt mere vestligt område herude, hvor at mange udlændinge har slået sig ned ved siden af vietnameserne, som gør, at bydelen både har meget lokalt at byde på, men også har nogle supermarkeder, som har nogle varer, vi gerne vil købe, har nogle restauranter, som minder lidt mere om dem, vi kender hjemmefra. Så det er altså muligt at vækste mellem både de hyggelige vietnamesiske lokale restauranter og en god American burger, hvis det er det, man trænger til. Kom med, så viser jeg, hvor det er, vi bor. Reception. Så er det herinde, vi bor. 26. sal, lejlighed nummer 3. Så er vi kommet indenfor i vores lejlighed. Det her er vores stue, og vietnameserne de indretter ofte med meget stærke farver, gule køkkener og grønne vægge. Og det taget i betragtning, så er vi meget glade for indretningen i denne her lejlighed, selvom det ikke nødvendigvis er noget, vi selv ville have fundet på. Herude der har vi altanen. Vi bruger den ikke så meget, fordi der er simpelthen så varmt. Derfor er aircondition som regel den bedste idé. Men udsigten, den er vi helt vilde med. Det er ud over Saigon River. Der er rigtig meget aktivitet på floden. Det er også meget sjovt, når der lige er en Mærsk-container, der sejler forbi. Så føler man sig lidt hjemme. Det vi kan se herinde er Distrikt 1, som er Ho Chi Minh Citys centrum. Og det der ligger lige for foden af os, det er det her expat-kvarter Tao Dien, hvor vi bor. Og der bliver altså bare bygget højhus, uanset hvor man kigger hen. Så det er meget sjovt at se, hvor hurtigt byen egentlig forandrer sig. Der er allerede sket meget fra for 2 år siden, hvor vi var her første gang. Tilbage inde i stuen, nede for enden, der har vi vores spisebord. Hernede, der har vi køkkenet. Går vi lige forbi en af mine store hovedpiner. Vi bruger simpelthen så mange vandflasker, fordi man jo ikke kan drikke vand af hanen. Og jeg synes simpelthen, det er grænseoverskridende, at vi smider så meget plastik ud. Det er virkelig en af de vietnamesiske hovedpiner, vil jeg sige. Her har vi køkkenet. Igen, fantastiske farver. Herude har vi et lille vaskerum. Det er virkelig rart, så skal man ikke have det inde i lejligheden. Hvis vi går tilbage her, så har lejligheden 2 soveværelser og 2 badeværelser. Det ene soveværelse her, det bliver brugt som et rodeværelse og walk-in closet. Det er virkelig rart at kunne smække alle sine ting herind. Der er også 2 badeværelser i lejligheden. Det her bruger vi egentlig mest til at have en vasketøj eller sådan noget hængende træningstøj. Men heromme i den anden ende, der har vi det soveværelse, som vi bruger til at sove i. Der er listet lidt produkter op. Igen den flotte udsigt. Og så har vietnameserne igen noget med farver. Altså hvidt sengetøj, det gør man så bare ikke i. Der skal gerne nogle farver på drengen. Det er så kommet her. Det er bedre end nogle af de der meget blomstrede mønstre, de har, vil jeg så sige. Det her er så det badeværelse, vi bruger mest. Meget almindeligt med et toilet, en håndvask og en brugskabine. Nu tænker jeg, at I skal få lov at se vores pool og fitness, som er noget af det, vi elsker allermest ved at bo her. Ikke være så mange mennesker, men i dag er lørdag, så jeg kan godt se, at der er lidt familier, der er fundet herned. Der er altid en livvagt. Pæne bruser, man lige kan skylle sig over i. Og ellers er det simpelthen bare her, vi også bruger ret meget tid på at nyde livet. Jeg har altså fundet ud af, at det er virkelig meget nemmere at gå i fitness, når man bor lige ved det. Når man bare skal tage elevator ned til 3. sal, så er der ikke ret mange undskyldninger tilbage for ikke at komme afsted om morgenen. Men prøv lige at se her. Lige over på den anden side, i den der bygning, der ligger der Wincom Mega Mall, sådan et kæmpe shoppingcenter. Lidt farligt at bo så tæt på shopping. Det var altså vores house tour, og
lidt af de omgivelser, vi bor i. Jeg håber, I synes, at det var sjovt at se med. Det er jo ikke nogen fantastisk indretning, vi kører, så det er ikke der, I kan hente så meget inspiration. Men nu ved I i hvert fald, hvor vi bor, og måske også lidt om de vietnamesiske indretningsstandarder, fordi det her det er altså noget af det bedste, man kan få. Men ja, jeg håber, I synes, det var sjovt at se med. Nu vil jeg gå op og få lidt frokost, inden vi skal bruge eftermiddagen med poolen. Så vi kan se sådan ud ved rigtig livet her i Vietnam.